Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen. For at begynde reparationen af din GIGABYTE GB-BKI5, skal du først samle de nødvendige værktøjer. Du vil have brug for en skruetrækker med magnetisk spids, en antistatisk håndledsram og en blød klud til rengøring. Det er vigtigt at arbejde i et statisk frit miljø for at undgå yderligere skader på komponenterne. Start med at slukke for enheden og frakoble fra strømmen. Tag derefter skruetrækkeren og fjern de skruer, der holder dækslet på plads. Vær opmærksom på, at der kan være forskellige skruetyper, så sørg for at holde dem organiseret. Når dækslet er fjernet, skal du inspicere den indre del af enheden. Kig efter synlige tegn på skade, såsom brændte komponenter eller løs forbindelse. Hvis du ser noget mistænkeligt, kan det være nødvendigt at udskifte den beskadigede del. Husk, at vi tilbyder professionel diagnose uden forpligtelse, hvis du har brug for hjælp til at identificere problemet. Nu skal vi fokusere på processoren. For at fjerne den, skal du forsigtigt løsne de låse, der holder den på plads. Tag dig tid til at gøre dette, da det er en skrøbelig komponent. Når processoren er fjernet, skal du rengøre området omkring soklen med en blød klud for at fjerne støv og snavs. Inden du installerer en ny processor, skal du sørge for, at soklen er i god stand. Tjek for bølgede pins eller andre skader. Hvis alt ser godt ud, kan du installere den nye processor. Placer den forsigtigt i soklen og lås den på plads. Husk at anvende termisk pasta, hvis det er nødvendigt, for at sikre god varmeoverførsel. Når processoren er installeret, skal du samle enheden igen. Sæt dækslet på og skru det fast. Det er vigtigt at sikre, at alle skruer er stramme, men ikke for stramme, da dette kan beskadige komponenterne. Hvis dette virker for svært, så husk at vi tilbyder afhentning og levering på din adresse, så du kan få din enhed repareret, uden at skulle bekymre dig om transport. Vi tilbyder også prisoverslag før reparation, så du ved, hvad du kan forvente. Når enheden er samlet, kan du tilslutte den igen og tænde for den. Tjek, om alt fungerer korrekt, og hvis der stadig er problemer, kan det være nødvendigt at søge professionel hjælp. Husk, at vi tilbyder ingen opkald, ingen kørsel, så du kan få hjælp uden besvær. Med de rigtige værktøjer og lidt tålmodighed, kan du få din GIGABYTE GB-BKI5 tilbage i topform. Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen.